Bjarne Toftegård nu balkrinschatter og i balkarbeid, så nu benytter man å spørre en spørning om den. Hvordan til at hvis man arbeidsleser, så har man ikke noe å gjøre helt man umiddelbart. Hvordan til man kan bli stresset over at man arbeidsleser? Så det är alltid till att det var negligera som stressar och det är negligera kan ju vara stress men det gör det slett inte alltid. Det folk är reellt negligera. Man kan bli stressad av flera olika ting. Man kan bli stressad av det att här var negligera allt på familje, sjukdom. Man kan också bli stressad av alla tankarna som man ger upp i hötten och hvis man är öle bekymrad över ekonomiska trubbeligheter och något annat, det kan vara virkelig stress. Hur man føler sig tilpass eller ikke. Til nægte dag, jeg har det ikke godt ved at være arbejdsløs. Og det er som man ikke godt ved til at gøre stress. Kan man undgå det som arbejdsløs, altså hvis man... Det kan man godt. Det kræver at man på akkurat måter får arbejde ved det her selvvære som man hæver. For bedre selvvære, så man nærker selv om man arbejdsløs. Hvis identiteten ligger i arbejdet, så det svært. Men hvis man får sige, man et menneske, også skal man ikke arbejde, men så det, man kan undgå stress. Så man nødt til at have det godt vigtigt, så langt det være her. Så får man forhåbentlig at arbejde efter. Tak for det.